Ja, vi må sige, at vi har da fundet YM53. I tilfælde, at vi lige så den nede i sidegaden her til Grønhave. Men vi rette mennesker ud og køre myldretidstrafik her. Det gør vi. Så den satser vi på lige at fange der. Godt. Ja, vognen er jo solgt. Må vi erkende. Hvor skal den hen? Den skal muligvis til Polen. Det er i hvert fald de forlydende, der ligger nu. Måske til Niger. Men der er ikke noget, der er sikkert. Grønland har også været på banen. Færøerne har fulgt på den. Jeg havde hørt noget om Pakistan, men jeg ved jo ikke. Færøerne ville bruge den til bogbus. Og så sætte gummihjul på.